God aften. Sikke en grå dag. Så jeg er ikke specielt sulten, men lad os sætte den ret over, jeg købt. Jeg har betalt huslejen i går og regninger. I dag har jeg betalt shopkredit, men det så her 700 for meget. Det skulle have været 4 gange 1700. Den er så kommet til at stå på 3 gange 2400. Så man skal altså tjekke. Man skal tjekke, inden de hæver penge. Det er godt, inden de skal trække. Man ved, hvornår de skal trække. Så gå ind og tjekke. Se, hvor der står, hvor de trækker. Har vi et æderkop mere. Så, men lad os lige sætte. Jeg er nødt til at fjerne de der æderkop, fordi de forsvinder. Når jeg kommer tilbage i 5 minutter og kigger efter dem, så sidder den jo ikke der. Så er den nødt til at tage dem, når jeg skal. Lige når jeg kommer 5 minutter, så er de sidder ikke der med. Jeg har problemer med æderkopper mange år. Ude på, der boede nogle store æderkopper ude på mit badmands. Jeg så sådan nogle store nogle. De har boet rundt omkring panelerne. Jeg får fat i et par stykker af dem. Der er en tilbage, tror jeg. Men jeg fik jo gjort rent, skyllet af det der støv ned. Så det var også meget beskidt og støv, og så det hjælpede op. Jeg har skyllet alle mulige støv ned her. Og de har boet herindunder. Mange år, de har boet derindunder for herinde. Så over det hele æderkopspind. Det er dem, der går og laver det over det hele. Også her. Så jeg købte sådan en der nudelret. Den på Netto skal lave sådan på en pandeagtigt. Så står man også bare sætte den i ovnen. Det kan man selvfølgelig også. Der er noget med 150 eller sådan noget. En halv time, du ser, det er bare sådan 40 minutter eller sådan. Så 10 minutter varme ovnen op og så. Du kan også bare på 180, det er varmluftform, den her, den er varmere. Så du kan også give den 180, 40 minutter. Så den kostede 40 kroner og så. Lad os bare tage den ud af tallerkenen. Jeg ved ikke, om man skal lave den i den der plastik. Det tror jeg ikke, man skal. Det går bedre. Det er sådan en nudelret. Og mig, der er en helt kilo. Så putter jeg sådan noget salt og tomate på. Så jeg selvfølgelig ikke har fået åben. Skal stå lige. 10 minutter på åbning. Det er 5 minutter.
altid, så man ikke kan få den op her. Skide tanden, skal man stå. Med kniv og sådan noget. Så jeg bliver stille skin, knækker den her også. Så er det skide at tage, nu knækker det hele lort og knækker ind. Det er fordi jeg ikke har aldrig vågen. Jeg har aldrig rigtig vågen, jo, så jeg står der jo så hele tiden. Skide i tæerne også. Og jeg har høfeber hele tiden, når jeg har høfeber. Og søvnkroppen. Lukkes. Jeg har puttet en pose. Ej, nu har jeg fået betalt husleje på overstået. Så kæmpe afdrag, 2400, det er helt vildt meget. Det er en måneds mad. En måneds mad og cola, der blev betalt. Jeg vil så smide den oven.